Hej, så er vi tilbage med Karl og Alexander. Karl åbner lige for kameraet. Yes, det gør det i hvert fald. Så. Og så kommer Alexander, drengen ind. Og som vi har sagt, vi snyder ikke. Hov. I mindre det er sådan noget med at... Teleportere. Nej, hvis noget er sådan noget med at man sidder fast, eller sådan... Nej. Vi bruger faktisk overhovedet ikke engang kreativ. Men hurtigst I må undskylde, jeg er sådan lidt hæs. Ja. Yes. Og jeg bygger lige... Og vi skal lige sige, at det er ret vildt. Vi satte episode 1 ud for en halv time siden, og den var ude på YouTube for en halv time siden, når vi taler her, og der er allerede 3 andre end os, der har set den. Så dem vil vi rigtig gerne sige tak til. Dem, der har gjort det. Ja. Det var... Og hvis I vil, så må I gerne like den. Det håber vi rigtig gerne vil. Men ja, dem skal vi lige huske at sige tak til. Og så skal jeg lige sige noget. I må gerne sende os post. Hvad mener du? Ikke noget. Karl, hvad er det, du laver? Jeg skal lave et stort hus, sagde du. Nå, men skal det ikke være der? Okay, ikke noget. Gå frem. I må undskylde, at vi ikke taler særlig meget, men vi skal først lige gøre det op. Ja, men hvis I skriver noget til os, så kommer vi garanteret til at tale meget, fordi vi skal svare på det, I har skrevet og sådan noget. Og vi skal gøre det, I har skrevet og sådan noget, ikke? Så ja. Og ikke noget. Ja, det var vigtigt at vide, Karl. Yes. Og jeg vil faktisk gerne sige, at det er faktisk Robin Samses skyld, at vi laver videoer. Ja, Siger vi bare. ja. Hov, Karl, hvor mange 2, 3. Det har jeg heldigvis. Jeg håber ikke, det er mig, der har taget den, men... Ej, det er ikke noget jord, Men. Som en mand. Jeg er kun en mand, ikke? Jeg er en mand. Jeg er en dreng på 9 år, Alex. Nå, drengen. Ja, nogle gange så synes Karl, han er en dreng. Jeg er en dreng. Altså. Det er jeg også. Nej, du er. Nej. Du er en dame. Jeg tager på vand. Ej, Alex, nu forvirrede du mig. Nå, What? det er ærgerligt. Yeah. Okay, den her episode... Men Karl, lovede vi ikke, at vi skulle, du ved, gå ned i miner og sådan noget? Jo, det var rigtigt. Jo, det er rigtigt nok. Jeg kan ikke få lov til at lave den her gang færdig her. Jo, det kan du godt. Jeg skal alligevel også noget. Karl, synes du, den der farming-ting er fin? Farmi? Ja. Lav lige en læ. Jeg døde. Okay, bare gå ned igen. Bare. Jeg havde 23 stykker diamond. Ej. Karl, man må ikke lyve. Hvad siger du? Ja, siger jeg. Jeg siger det. Til hvem? Min mor? Ja, okay, fair nok. Usi, jeg har meloner. Hov, Alec, der.
Jeg har nogle korn. Jeg har nogle korn. Alle kavebønner eller? Ja, og mere end det. Melonbønner, eller hvad man kalder det. Melonbønner. Det lyder bare mega forkert. Har du en le? Nej. Jeg var tæt på at falde ned. Jeg hopper ned. Det gør jeg også. Nå! Der var lige noget lineal. Hvorfor kan jeg ikke sige det? Jeg siger lineal. Lineal eller Lianer. lianer. Okay. Eller ikke du er troll. Hvad er mit? Du er sådan god til ting. Det ved jeg faktisk ikke helt, om du er. Mhm. Er jeg klogere end dig, eller hvad er det, du siger? Klogere vil jeg nu ikke sige. Vil du ikke, Karl? Nå. Bare så ved min ven, han er på en måde klog. Han bruger den grønne diktat. Ja, Karl, det er så lige omvendt. Jeg bruger den røde, og du bruger den grønne. Jamen, det er også den grønne, der er den sværeste. Nej, det er... Rød, det er ligesom en sværere farve. Er det ikke? Jeg tror, vi skal begynde at gå ned i nogle miner. Ja, skal vi nok. Karl, jeg skal lige bygge færdigt rundt om her. Og vi når nok ikke at gå ned i så meget mine Halløjsa. ting. Hvorfor sagde du også halløjsa, Erik? Ja, der er ikke Karl. Nej. Okay, og hvis I ikke kan lide at vi skændes ikke, det er bare for sjov, ikke også, Karl? Yes. Nemlig. Nej, altså vi er bedste venner, så Ja. vi kan ikke så godt lide at skændes. Nej, men nogle gange så gør vi det. Yes. Nej, der diskuterer vi. Ja. Nu kan man se. Nej, jeg tror også, at de skal vokse op i træerne eller noget. Ja, jeg laver meloner. Så jeg hopper oven på den. Nå, så bliver det til jord. Prøv at lægge loop det her. Mm. Prøv at se. Jeg kan give hovedet bare oven på den. Har du en stenpickaxe, jeg må få? Nej. Jo, men den skal jeg selv bruge. Så har vi jo heller ikke nogen, vel? Nej. Skal jeg også hele vejen ned og lave min egen. Jeg begynder altså at gå ned og mine. Mm. Ikke også? Mm. Karl, jeg ved også godt, hvor vi skal hen og gøre det. Vi skal på eventyr. Okay. Må jeg... Nej, har du meget træ på dig og sådan jord? Nej. Men jeg har nok, så vi kan klare os. Må jeg gerne bede om noget jord og noget? Jamen Karl, det har jeg også set på. Jamen, så kan vi bare sådan se, hvor henne. Undskyld. Ja. Okay, Karl, vi har altså ikke engang 7 minutter til at komme ind i min. Prøv lige at følge efter mig hurtigt. Jeg ved ikke engang, hvor du er. Jeg er til højre. Der. Ja. En af dem. Ja, Karl, prøv at gå hen til vores hus. Der! Jeg kan se dig. Jeg fik en simpel. Derovre. Hey Karl, nu skal vi skulle lave 2 både. Tror du ikke, det er smart? Nej, kan vi ikke bare svømme? Okay, det bliver det. Kom. Skal vi derover? Ja. Hvad er det godt ved at være der? Kan du ikke se, der er et hul? Nej, men jeg kan se, der er kul. Mm. Ser du ikke et hul? Jo, men der er sådan et hul der. Inde under den der. Hvordan, Ja. har du været herovre? Nej, jeg har ikke været herovre før. Nej.
Vi har desværre ikke så langt til termin, men vi har 5 minutter. Ja. Karl, har vi overhovedet nogle fakler? Nej. Jo, du har en. Nå, jo, jeg har en. Okay, Karl, vi hugger Den er bare. kul deroppe. Alle. Karl, jeg bliver bare ved med at hugge den her. Så skaffer jeg kul. Hvad laver den? Vi slukker altså lige om lidt. Ja, men vi siger lige inden vi gør det, ikke? Yes. Nej, Karl. Ja, altså, vi skal desværre lukke nu, men altså, Ja, ikke for vores forældre, men vi kommer tilbage, og det bliver i dag, så ja, det Ja, var lige alt for i dag, men i episode 4. ja, farvel, jeg håber, I vil se den og like den, hej hej.